Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Stumble Guys, og jeg glemte lige at filme den første. Det tog så også kun lige 20-30 sekunder, så det var ikke så meget at blive klippet. Og der skete heller ikke lige så ligesom noget. Så 16 tilbage, altså. Og i den her, der har jeg faktisk lært noget nyt. Og nogle af jer har måske opdaget det i nogle af mine videoer. Men man kommer faktisk hurtigere afsted, hvis man gør det på den her måde. Ej, jeg gjorde det forkert. Nej. Ej, de står jo i vejen. Men det er heller ikke det her. Men jo, det her, det hjælper så også. Det hjælper jo også. Og vi har en der. Og så kan man også gøre det her. Lige op på det der. Så overhælder man også. Nej. Kan nu. Nej. Sådan her. Final. Den her. Hvad var det? Hørte du det? Der var en eller anden lyd. Et eller andet træ, der knækkede. Eller et eller andet. Et eller andet, der knækkede i hvert fald. Altså, jeg kan fortsætte for evigt i den her bane her. Jeg kan fortsætte for evigt, hvis jeg vil. Og den er nem, den her. To døde. Det, altså, jeg kan bare fortsætte for evigt. Se, mand. Nej, jeg blev lige ramt én gang. Og det gik til min død. Ej, det var... Der var jeg så heldig. Jeg tænker lige, vi kan tage en rundt til. Og tip, nej, tip for fald. Hvorfor går jeg det? Vent. Den var klog, den her. Han kendte bare vejen. Hacker. Ej, han var nok ikke en hacker. Next game. Den her.
Nej, jeg hader. Altså, det er lige på det her område, man bliver skubbet. Det er på det her område. Man kan ikke være længere fremme end mig. Hvis jeg ikke vinder det her, så er der en eller anden dæmon efter mig. Hvis jeg ikke vinder, så er der en dæmon eller et eller andet. Og jeg vandt, heldigvis. Nå, nu er det faktisk finale. Den her. Sidste game, jeg vandt med den her runde her, der vandt jeg. Selvom jeg faktisk failede. Men jeg vandt stadigvæk. Ja, okay. Det var præcis det, der jeg failede på det andet tidspunkt, så jeg kan sagtens vinde. Oh, what? Nej, der er nogen meget foran. Nej, hvad? Ej, er jeg dum eller hvad? Ja, det er jeg faktisk. Ja. Død. Nå, tak fordi I er med. Smid like, abonner på kanalen og... Ja. Husk at skrive nede i kommentaren, om hvad jeg skal lave til min 400 sub special. Det kan være, jeg skal lave... Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Ses på næste video. Hej.